Første gang, at jeg er i forbindelse med Kierkegaard, hvor jeg dybt koncentreret arbejder med ham, er, hvor jeg laver en serie litografi omkring Abraham og Isak-motivet. Et af de hovedværker, som Kierkegaard har skrevet, er Frygt og bæven, som faktisk kun handler omkring det mærkelige paradoks, at en far, som er en gammel mand, nemlig Abraham, bliver opfordret af Gud til at ofre en søn, som han har svært ved at få fat på, fordi hans kone ikke kunne blive gravid. Og Isak fødes så i hans meget sene alderdom, og Sara, som også var en ældre kone, griner, da hun får at vide, at hun skal føde et barn, for det tror hun ikke på. Derfor på hebraisk, Isak og latter, det er det samme. Det er derfor, han kommer til at hedde Isak. Og der kunne man ikke forstå, og jeg kan ikke forstå, og mange mennesker kan ikke forstå, hvordan kan det være, at Gud kan stille et sådan krav, at man skal slå sin egen søn ihjel. For Kierkegaard, der spiller Moriabjerget en utrolig vigtig rolle, og det gør det også for mig, fordi det er der, at han skal op og ofre sin søn. Og det bliver han så forhindret i, som vi ved det, fordi Gud i sidste øjeblik tager den kniv, han skulle have brugt til at ofre sin søn. Der sker jo det, som vi ved det, i det nye testamente, da Kristus dør på korset, så genopstår han. Og i virkeligheden genopstår Isak også her. Alt det har med angst at gøre, for det er klart, at Isak på et tidspunkt, da han går op, der kan han ikke forstå, hvad er det egentlig, han skal være med til. Hvorfor skal han bære på et offerbål? Han siger selv til sin far, hvor er det lam, vi skal ofre. Og der bliver han så klar over, at der er et eller andet galt. Og det vil sige, at han har en angst i sig. Og i det øjeblik, faren løfter kniven, og han kigger bagud, der er han klar over, at det her, det er alvor. Og den angst har jeg prøvet at skildre. Og hvad har Isak med angst at gøre? Og hvad har Isak med Kierkegaard at gøre? Og hvad har de to ting med hinanden at gøre? Min farfar, som desværre gik til i koncentrationslejr i Auschwitz, hvor han blev både gasset og sidenhen brændt. Han hed Isak, og derfor fra barnsben af betød begrebet Isak noget i min tankegang, som var ret specielt. Det betød, at uskylden, en som fordi han var jødisk afstamning, skulle gå hen og blive henrettet, uden der egentlig var nogen fornuft i det. Det gjorde, at Isak var en absurditet for mig i min tilværelse, fra jeg var meget lille af. Når der var uro i familien, og vi alle sammen blev kede af det, og vi fik sådan en eller anden form for uro, så var det fordi, jeg vidste, nu blev der talt om ens farfar, som hed Isak, og som var død. Og det vil sige, da jeg fik opgaven at skulle arbejde med angst, så var det ikke unaturligt for mig at vælge Isak som motiv. Altså det var endda meget naturligt for mig, fordi det var et af de elementer i min tilværelse, der er forbundet med angst. Jeg har gjort det endnu mere dramatisk i farven. Jeg har en meget voldsom rød, og jeg har en meget voldsom turkisgrøn farve i det. Jeg har også en gylden farve, ikke? Men det er blevet endnu mere emblematisk, og det er blevet endnu mere et tegn, hvor man har den her sammenknudede figur, der bøjer hovedet klar til at blive offeret, og samtidig udstråler for mig i hvert fald angst. Farverne, i det øjeblik, jeg ville køre med en skala af de samme farver, for eksempel gule toner eller røde toner, eller sådan, så bliver det det, man kalder harmoni inden for farveverdenen. Men i det øjeblik, at jeg laver kontrastfarver, som faktisk den gule er, og op til den røde, og den røde er op til den grønne osv., så laver jeg det, der hedder disharmoni, og ikke alene, men så laver jeg også kontrast, og når man laver kontrast, så er det også en konflikt, man giver udtryk for. Og konflikt, det har også noget at gøre med angst. Og derfor udtrykker det billede i allerhøjeste grad for mig, også i farveholdningen, begrebet angst. Et kunstværk skal have lov til at have en meget stor grad af usagte ting gemt i sig, ikke?